table to die. Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til Klubhuset, som vi igen i dag optager herinde i Hall of Carlsberg, inde i parken. Desværre stadig uden jer, der jo ikke må være til stede nu. Til gengæld en special i dag om vores nye aftale med Unibet og det nye partnerskab, vi også overgår til med Carlsberg i sommeren 21, hvor Unibet altså afløser Carlsberg på brystadtrøjen, mens Carlsberg flytter på ærmet og fokuserer i højere grad på fanoplevelser og øloplevelsen herinde i parken. Det skal vi tale en hel masse om nu her, og jeg har et kæmpe panel med mig, og jeg skal bruge de første sekunder på at prøve at præsentere alle, så vi er helt med. Ved siden af mig, ham kender jeg godt, han hedder Lars Bo Jeppesen og direktøren i FC København. Ved siden af sidder Kim Olesen, general manager i Unibet. Næste mand, Christoffer Bach Billing, som er sponsordirektør hos Carlsberg. Og til sidst, vores kommercielle direktør, Jakob Lausen. Velkommen til alle sammen. Der skal nok blive taletid til alle sammen. Vi har masser af gode ting at fortælle, så det går vi i gang med. Til sidst er der som vanligt også et spørgsmål fra jer, der er blevet stillet på Facebook, og dem vender vi altså tilbage til sidst. Men først får jeg lov at stille et spørgsmål. Lars Bo, hvis vi starter med dig, så melder vi i dag ud, at Unibet kommer på brystet af løverne fra sommeren 21. Hvad er baggrunden for, fra FC Københavns synspunkt for det her nye partnerskab, der træder i kraft der? Jamen, baggrunden er jo, at vi får lige knap 2 år siden havde en dialog med Carlsberg, der sagde, at de vil gerne have trøjen, men de vil på ingen måde neddrosle deres commitment til klubben. De vil bare gerne fokusere mere på selve fanoplevelsen, hvilket jo giver rigtig, rigtig god mening, når man ser på deres produkt. Og det stillede sig også i den gunstige situation, at vi havde 2 år til at gå ud og faktisk finde det, der ikke er en nem opgave, og særdeles ikke i Corona Times, men finde en ny og værdig aftager til vores trøje. Og det blev Unibet, som jo har været herinde partner på B-tribunen siden 2012. Så de kender klubben, de ved, hvad vi står for, vi ved, hvad de står for, og der synes vi, det var et rigtig, rigtig godt match. Og Kim, det er jo så jer, der får lov at komme ind på trøjen her fra 21. I har også fået jeres navn op på væggen her i lidt hast, inden vi gik på her, hvis vi går videre til jer, så som Lars Bo nævner, så stepper I jo jeres commitment og jeres sponsorat herinde op fra tribunen til nu også at komme på trøjen. Hvad betyder det for jer at tage det her skridt? Jeg tror, vi har glædet os rigtig, rigtig meget. Og i dag er for Unibet en stor dag. Som Lars Bo rigtig siger, så har vi været her siden 2012. Og vi er enormt glade for det partnerskab og den rejse, vi har været på sammen med FCK. Så for os så har det været et naturligt næste skridt, da muligheden bød sig. For at sige, okay, jamen, vi vil rigtig, rigtig gerne støtte op om klubben. I en svær tid, kan man sige, som alle har været igennem her det sidste år, så føles det som det helt rigtige tidspunkt for os at komme ind og tage det her ansvar. Og vi går meget ydmygt til opgaven, og ser virkelig frem til, at vi sammen med FCK og Carlsberg kan udvikle og finde på spændende ting i årene fremover. Og Christoffer, det betyder jo så, at I ikke længere vil være på trøjen her fra sommeren 21. I er stadig på den, som man kan se op bag ved os. I hvert fald på brystet. Ikke? I hvert fald på brystet. I ryger over og er på ærmet og fortsætter jo også jeres store engagement herinde. Hvad er baggrunden for det her skift fra jeres side? I har været på trøjen siden 99, som jeg lige husker det fra hoften. Jamen altså, man kan sige, at det er rigtig lang tid, vi har været på trøjen af FCK. Og det er vi rigtig stolte over. Det bliver vi ved med at være rigtig stolte over. Men over sådan en lang partnerskab, så skal man også udfordre sig selv, og det jeg føler jeg lidt af det, vi har gjort og udfordret FC København og sagt, nu vil vi godt noget mere og noget andet, og for os så er det at fokusere på fanoplevelsen og oplevelsen i at komme i parken, ligger bare så nært ved vores produkt, og det er noget, vi godt kunne tænke os at udforske lidt mere. Og så uden på nogen måde at skulle lyde Horske Snorske, så føler vi også godt, at folk forbinder os med FC København. Så vi er ikke så bange for at skrue lidt ned for eksponeringen, i stedet for at så skrue gevaldigt op for fanaktiveringen. Jakob Lausen, du har været en central spiller i det her forløb og været med omkring både jo forhandlinger og udviklinger og ja, det hele af det. Hvilken betydning har det givet, som Lars Bo nævnte, at der har været så god tid? Altså, det her var jo sådan set på plads inden forlængelsen med Carlsberg for et år siden blev meldt ud, at det her skulle ske. Hvad har det givet jer i det forløb? Man kan sige, det betyder selvfølgelig, at man har tiden til at gøre sig umage. Og det er jo også, som Christoffer siger, nu har vi haft et partnerskab kørende i så mange år, at det der med, at man giver hinanden muligheden for lige at trække sig tilbage og så sige,
hvad giver det muligheder for FC København? Hvad giver det muligheder for det videre samarbejde? Så vi har haft en rigtig god dialog, hvor Carlsberg faktisk til at starte med gav os nogle optioner på at sige, at man kan gøre det på den her måde eller på den her måde, så aftalen var ikke sådan helt krystalfast, så vi også kunne sige, når vi får det granatschok, som det var for snart 2 år siden, hvordan er det så, at vi reorganiserer vores måde at tænke sponsorater på, tænke partnerskaber på, så vi er klar til fremtiden. Så det har været godt at kunne gøre det, og det vil sige, det er også derfor, at vi nu står med, det er jo lidt modsatrettet at sige, at stå med 2 hovedsponsorer, eller 2 mainpartners, eller altså, og i virkeligheden 3 med Adidas. Så vi har fået den der tid til det, og det gør også, at man har haft tid til at se tingene på en anden måde. Og derudover så har vi også fået testet, hvis man kan sige livet, at de fleste, eller vi kan holde vores kæft, fordi at gå med sådan en information her, og nogle stykker rundt i huset har haft den her information i snart 2 år, og det ikke er lækket, fordi det er jo en, per definition noget interessant, noget rigtig interessant det her. Det er også bare dejligt at vide, at vi faktisk kan holde på en hemmelighed. Kim, der I er ude hos Unibet får nys, eller bliver prikket lidt på skulderen om, at den her mulighed kunne opstå for at komme på trøjen. Hvad er det så, der ligesom trigger det hos jer til at sige, at det kunne være spændende for os at blive en del af? Jeg tror, det er et par ting. Jeg tror for det første, så kan man sige, det er jo ikke vanligt, så vi har jo ikke normal erfaring med at gå meget ud og lave de her typer sponsorater rundt omkring i Europa. Så det her, det handler om, at man har et rigtig, rigtig godt og stærkt samarbejde med den klub, som man overvejer eventuelt at lave et trøjesponsorat med. Og det må man sige, det er tilfældet med FCK i den grad. Så det har været det første, at der ligesom var et fundament, vi troede, vi kunne bygge dem videre på. Det andet, det har været for os, at vi står i en situation, hvor vi prioriterer Danmark og det danske marked og underholdning til fans og til vores danske kunder i så høj grad, at det er et naturligt næste skridt for os sammen med FCK at starte sådan en rejse. For man kan sige, at selve eksponeringen er selvfølgelig vigtig for os og er et grundelement i det her, det skal der ikke have tvivl om. Men i bund og grund, så handler det om, at vi tror på, at vi kan tilbyde noget til de mange fans, der er hos FCK, som er noget helt særligt, og vi kan støtte op omkring klubben i årene fremover. Og det har været vigtigt i vores overvejelser. Christoffer, I nævner jo i udmeldingen blandt andet, og du sagde det også før, det her med at øge fokus på fanoplevelsen herinde og hele stadionoplevelsen. Kan du prøve at fortælle lidt mere om, hvilke initiativer I sådan går og har omkring det? Ja, men altså, sådan helt nøgternt sagt, så er der vel ikke noget, der passer meget bedre sammen end en bold på stadion og en iskold fadøl. Og det er så jo ikke både med og uden alkohol, hvis det skal være helt politisk. Ja. Men ja, jeg kommer til at savne det. Men det er egentlig med udgangspunkt i det, at vi siger, kan vi gøre den del bedre? Kan vi har et produkt, som ligger lige til højre skøjten i den her forbindelse, men kan vi ikke forbedre oplevelsen omkring det? Og det første eksempel på det, det bliver så det her store Fan Village-projekt, som vi sammen, og i øvrigt også i samarbejde med klubbens fans, har i planerne, og som vi kommer til at fortælle meget mere om allerede fra i morgen, og det glæder vi os selvfølgelig rigtig meget til. Så det, Lars Bo, det ændrer også lidt det her med, som Jakob nævnte, nu er der jo flere hovedsponsorer, hvilket måske er lidt usædvanligt. Det er en god ting, men også en lidt usædvanlig ting. Hvad betyder det for klubben at have 2 så store partnere, udover også Adidas, at arbejde sammen med? Jeg tror, at man kan bedst sammenligne det med, at det er ligesom at bygge et hus. Jo stærkere fundament, jo længere og flottere står det. Og jeg synes egentlig, at Christoffers eksempel er spot on i forhold til det her med, at vi har simpelthen fået et stærkere fundament. Ja, der er mange flere penge kommet i kassen. Det gør bestemt ikke noget i en coronatid, hvor det egentlig kun har været én vej med pengene. Men jeg synes, at Christoffers eksempel er jo også et godt eksempel på, at vi får et meget stærkere fundament, fordi nu kan vi sammen med Carlsberg virkelig sætte ild til den drøm, der handler om Fan Village, som er en anden historie, I vil fortælle mere om, eller vi vil fortælle mere om i morgen. Vi kommer til at lave en lang række ting med Unibet, når partnerskabet starter. Vi laver jo enormt mange fede ting med Adidas, så jeg tror egentlig bare, man skal se det som, at fundamentet styrkes. Og det kan alle jo forholde sig til, at det er bare en kæmpe fordel med de ambitioner, vi har.
Jakob, jeg ved også over hos dine folk og din afdeling, så er der også nogle nye tiltag, blandt andet noget, der hedder en kampagneplatform på dit sprog. Kan du ikke prøve at fortælle sådan i lidt store træk, hvad det handler om, og hvordan I arbejder med det? På dit sprog. Ja, på mit sprog, præcis. Så selv jeg forstår det. Ja. Nej, jeg vil sige, det er jo ikke bare min afdeling, det er jo i høj grad også din kommunikations- og medieafdeling. Det går ud på, det er, at vi ja, lang tid før min tid i virkeligheden træffede nogle rigtig gode beslutninger om at fokusere på blandt andet video. Hyrede nogle folk som Jes Mortensen og andre ind, men har opbygget over nogle kompetencer. Og der kunne vi se, at blandt andet Carlsberg, blandt andet Unibet, i særdeleshed også Adidas, har benyttet sig rigtig meget af det i forhold til deres engagement herinde. Det vi så har gjort, det er, at vi har prøvet at kaste de leverancer, kan man kalde det, op i luften, og så sagt, hvordan kan man pakketere det på en måde, der minder lidt mere om det, man handler på en tv-station eller et andet medie. Og det, vi så har gjort i den sammenhæng, det er eksempelvis, at et sponsorat er typisk noget, hvor du siger, at der har du et eller andet antal aktiviteter. Det løber, det er det samme hver kamp, eller det er det samme antal billetter, du har. Det, vi i virkeligheden har gjort, det er sagt, at vi tilbyder for partnere, at man kan passe sit inventory, som man siger, det indhold, man har købt, kan man passe bedre i forhold til sin egen kalender. Så hvis der er nogle perioder på året, der er vigtigere for XYZ-partner, så kan de lægge en større andel af deres aktiviteter i en periode, for at vi kan understøtte nogle ting, de ellers har gang i. I virkeligheden prøve at vende rundt, hvor man før, hvis man tænker det traditionelt, så handlede alt om, hvornår vi spillede kampe, hvornår vi var der, i stedet for prøver vi at tænke det på, hvornår er det, at vores vigtigste samarbejdspartner har brug for vores hjælp, og så lade dem komme til udtryk i de perioder. Og det kommer også til at være en af de måder, vi arbejder sammen med Unibet. Ja, man kan sige, Unibet er jo den første store aftale, hvor vi i virkeligheden har taget udgangspunkt i det. Så det vil sige, at ret store andele, og i øvrigt har Unibet, selvom det ikke hedder en kampagneplatform, arbejdet sådan siden, at de kommer ind i 2012. Så det er blandt andet også været inspiration for det. Men nu også i den måde, aftalen er ligesom er beskrevet, jamen så er det en måde, at man arbejder på det, på, ligesom hvis du arbejder med et hvert andet medie. Så at vi prøver at understøtte, ja, mere fleksibelt de forretningsmålsætninger, som Unibet har som partner. Og Kim, som det bliver nævnt, så har I været engageret herinde siden 2012, altså snart 10 år, og I har blandt andet jo lavet en hel masse produktioner omkring FCK TV. Jeg har arbejdet rigtig meget sammen med jer gennem tiderne, og også nogle andre fan-interview. Vi kan lige prøve at se nogle af de ting, vi har haft kørt sådan hen over de sidste 8-9 år med Unibet. Lige et kort klip her. Nu bliver det vildt. Du var simpelthen også så heldig at vinde. Jeg håber, at du bliver glad for. Velkommen til eksperimentet. Så det er god! Så skal det ivrige vinde! Yes! Hey! Skyld med maling. Jeg hedder Mathias Sanka, og det her er Billard. Ja, så man kan se, altså alt fra curling til fodboldtricks over dokumentarfilm og alle mulige andre ting. Hvorfor er det, I har valgt at i jeres tid herinde i FC København at arbejde med jeres sponsorat på den måde? Fordi det er jo ikke sådan, fordi der er en hel masse decideret betting involveret i den måde, I arbejder på, men tværtimod har vi gået og lavet dokumentarfilm og spillet curling. Og hvorfor er det, I har valgt at arbejde på den måde med jeres sponsorat herinde? Jeg tror, det er vigtigt. Det har været vigtigt for os helt fra starten at ligesom tage stilling til at være relevante. Og så er der også et eller andet sted at sige, at vi er et underholdningsprodukt, og det tager vi ret seriøst. Altså det er underholdning, vi udbyder. Så derfor så har, synes jeg, opgaven sammen med jer været at sige, hvordan kan vi skabe noget relevans og noget underholdning, som giver mening for de fans, der er, og også mange fans, der er omkring FCK. Så det har ligesom været udgangspunktet, og det er også det, jeg tror, at man rigtig godt kan se på de her eksempler, at det er det, der har været udgangspunktet, at vi skal skabe noget relevant underholdning. Vi behøver ikke nødvendigvis at fortælle, at vi har de højeste odds på FCK's kampe, hvilket vi selvfølgelig har, men udgangspunktet er, at vi vil skabe noget relevant underholdning, fordi det er et underholdningsprodukt, vi udbyder. Fodbold er også i sagens natur underholdning, så derfor så synes vi, der har været en rigtig god kobling, og det er jo noget, vi gerne vil fortsætte på den rejse, vi nu træder et step op på sammen med jer.
Og nu vil jeg gerne arbejde lidt videre med den måde, I kommer til at arbejde videre med også, og som har arbejdet blandt andet den her fanoplevelse, den her fanvilje. Det kommer i morgen meget mere om det, men hvis vi lige sådan overordnet skal skitsere igen, hvad det er for nogle tanker, der ligger bag det projekt, der ligger dernede. Kan du så prøve at give os et lille glimt ind i, hvad det er? Jamen, det udgangspunktet for projektet egentlig er, det er det her med, vi glæder os alle sammen helt vildt meget til vi skal til fodbold i parken. Men hvorfor skal det kun tage 90 minutter? Altså, det kan lige så godt være en halvdags oplevelse, hvis vi stiller rammerne til rådighed for, at det kan være det. Og det er egentlig det, der er udgangspunktet i projektet. Lad os sørge for, at fans skal komme i god tid inden kampstart, få noget lækker mad, vi kan give dem en god oplevelse med vores produkter. Og man kan glæde sig fælles til at skulle ind og se fodbold, som jo selvfølgelig vil være dagens højdepunkt. Og lige så vel på den anden side af kampen, hvorfor skal man ikke kunne gå ud bagefter og fordøje kampen, om det så er blevet til sejr eller nederlag, jamen ofte så ser du folk, der så går de hjem og gør det, eller går et andet sted hen i byen. Lad os skabe rammerne til, at det er muligt at gøre herinde, og igen sikre, at den oplevelse, vi kan være med til at skabe, er så god som overhovedet muligt. Og Lars Bo, hvis du lige skal følge op kort, hvad er sådan overordnet status? Hvor er vi henne i processen i forhold til at få det klar? Vi er i gang med at udvikle konceptet, har briefet nogle bureauer. Det er selvfølgelig efter, vi har været igennem processen sammen med Carlsberg, hvor vi er blevet enige om, hvad er vores drømme og vores ambitioner. Og så er der nogle bureauer, der kommer ind med nogle bud, baseret på vores briefing. Vælger vi bureau, og så er det jo derfra det sværeste ved alle strategier, nemlig implementering. Og det gør vi så frem mod efteråret, hvor vi så lancerer i september. Og altså, jeg tror, timingen bliver fuldstændig genial, fordi det, jeg også har sagt et andet sted... I al beskedenhed, som altid. Jamen, hør mig lige, fordi jeg tror nemlig, at i år, der får vi 100 års jubilæum på The Roaring Twenties. For jeg tror, at i... Der skal du lige hjælpe os lidt. Ja, det gør jeg gerne. Men The Roaring Twenties, der startede 1920, der efter den spanske syge, der gik folk jo helt amok med sociale aktiviteter og fester og samvær, fordi der havde influenzaen virkelig skabt mange af de her ting, vi sidder med nu. Og jeg tror på, at når vi nu når hen i slutningen af juni, og folk er blevet vaccineret, og vejret er med os, så begynder vi en gradvis genåbning, og i tredje kvartal, når Fan Village står klar, så tror jeg simpelthen, det bliver startskuddet til The Roaring 2020-21. Og det er jo en genial timing, når man netop har det her ambition om, at flere tusind fans skal bare stå og hoppe og danse og have det fedt med en fadbamse. Perfekt. Jeg vil lige må indskyde omkring processen, bare lige helt kort. Igen, tease for, hvad der kommer i morgen, men vi vil jo rigtig gerne involvere fansene i det her også. Og derfor så er det meget vigtigt, at man følger med i morgen, fordi fansene får faktisk mulighed for at have aktiv del i beslutningsprocessen omkring den her, hvilket kun er fair, når vi også ved, at fansene har bidraget så flot til det her projekt også. Det er jo blandt andet gennem jeres donationer fra sæsonkort og så videre, vi også kommer til at bruge en del af pengene, selvfølgelig dem, der har valgt det, og bruge dem på de projekter. Kim, lige tilbage til jer, som du nævnte på et tidspunkt undervejs, så har I været her mange år efterhånden. Hvilke fordele giver det, at I kommer fra den base og fra den erfaring med at have været herinde i mange år, når I nu skal arbejde videre frem i de næste mange år også? Altså, hvad giver det jer af løft ind i det samarbejde, at I kender huset så godt? Jamen, jeg vælger helt klart at tro på, at den historik, vi har sammen, de erfaringer, vi har sammen, gør, at det, vi kan producere, det, vi kan lave sammen i de kommende år, det kan blive på et helt nyt niveau. Mm. Altså, intentionerne og ambitionerne, de er høje. Og jeg tror, fra starten, da vi indgik det her samarbejde i 2012, så var det, fordi vi ville arbejde med Danmarks eller Skandinaviens allerbedste fodboldklub. Ikke? Og det er jo fortsat tilfældet. Altså, så ambitionerne, de er ret høje. Og jeg tror på, at den historik, vi har sammen, og de samtaler, vi fortsat vil have med fansene omkring, hvad vi kan gøre bedre, og hvordan vi kan være endnu mere relevante, det hjælper os rigtig, rigtig godt på vej. I stedet for, at vi skal starte en ny dialog med en ny klub, så har vi faktisk et rigtig, rigtig godt fundament, som du også var inde på, Lars Bo, til at bygge videre på. Og det tror vi står stærkere end nogensinde til at lykkes med det. Og Lars Bo, du nævnte også lige i farten lidt tidligere det her med, at det jo ikke er nogen hemmelighed, det måske ikke har været det nemmeste i hele verden bare at skovle sponsorer ind i det marked, som coronapandemien her har skabt. Hvad betyder det samlet set for FC København, at de her ting nu er på plads? Jamen samlet set betyder det jo, at der kommer rigtig, rigtig mange flere penge i kassen. Og det giver selvfølgelig nogle muligheder for at lave nogle af de ting, vi gerne vil, eller mange af de ting, vi gerne vil.
Og så er det jo et stærkt signal at sende, at selv hvor det virkelig, virkelig er vanskelige tider, fordi sponsorerne jo har vanskeligt ved at ligesom få leveret det, vi så gerne vil levere, så melder Unibet sig på banen og siger, at vi er klar. Vi har været her 8 år, vi ved, hvad I står for. Den mulighed, I giver os, den griber vi, og vi griber den hurtigt og sikkert. Så det har været fantastisk. Kim, så vil jeg godt vende mig mod noget potentielt kontroversielt, nemlig trøjen. Altså, det er jo, der er ingen tvivl om, Christoffer, til jeres ære, så er Carlsberg nærmest blevet en del af logoet og en del af trøjen, og det skal I så arve nu og prøve at løfte. Og noget af det, der bliver spurgt om, det er selvfølgelig, at Unibets logo er traditionelt grønt. Ja. Hvilke tanker har I gjort jer omkring, hvordan det skal se ud på trøjen? Jeg vil sige, for det første, så er det jo et stort ansvar at skal løfte, fordi at der netop har været så mange år med Carlsberg på trøjen, og det ser jo fantastisk ud. Men dernæst kan man sige for os, ja, vi har et grønt logo. Det vil vi fortsat have, givetvis i mange år frem. Men i samarbejdet her med FCK, så har vi ikke været et sekund i tvivl. Det skulle selvfølgelig være blåt. Altså, det er byens farve, så det har på intet tidspunkt været en diskussion, om det skulle være den ene eller den anden farve. Det ligger helt naturligt, at vi tror så meget på det her partnerskab, og vi har så meget respekt for blandt andet trøjen, når vi gør det her, at den selvfølgelig skal være blå. Og vi kan lige prøve at se det. Nu skal jeg lige gøre opmærksom på, det her er jo ikke trøjen fra næste sæson, men et lille og lettere manipuleret billede. Jeg ved, det er mærkeligt for dig at se, Christoffer. Det forstår jeg godt. Der er noget på ærmet. Der mangler noget på ærmet, nemlig. Men det er sådan, det kunne se ud, hvis nu vores trøje var fra den her sæson, og det skulle se ud. Så kunne det være noget af den der retning, så folk har en forestilling om det. Jakob, hvis vi lige hopper over til dig. Hvordan ser I så frem til det her med at skulle arbejde sammen med to hovedsponsorer på den måde, der er nu, og ja, som vi har nævnt nogle gange, tre med Adidas. Hvordan forudser du det her samarbejde skal være på tværs af så store partnere? Jamen, man kan sige, der kommer vi igen ind på, at der er det rigtig godt at have haft god tid, så vi har jo også bygget en organisation til at kunne håndtere det. Og i det her tilfælde, ja, der skal vi sige ikke to, men tre, fordi Adidas er på aktiveringsdelen, og ja, den måde, de udkommer på, en mindst lige så stor partner i den her sammenhæng. Så det glæder vi os til, det er vi klar på, og så er det også fedt for mig at opleve, at alle tre parter har udtrykt mange tanker om, at det er en eller anden treenighed, og så fire med os. Altså så, at vi skal... En kvartet, ja. Ja, det er det, ja, ikke en 3+1. Oh. Men at vi skal lave nogle elementer sammen, fordi vi alle sammen har de samme fælles mål. Udover de kommercielle mål, så har vi også et mål om, at det skal være fedt at komme til fodbold, det skal være underholdende, det skal være medrivende, og at det foregår i samarbejde også med fans. Lars Bo, noget andet. Nu havde vi lige trøjen og farven og sådan nogle ting. Noget andet, der selvfølgelig er mange, der spørger sig, det er jo det her med samarbejde med et bettingselskab. Det er der jo nogen, der er bekymret omkring i forhold til, at det skal gøres på en ansvarlig måde. Hvilke tanker har I gjort jer omkring det i forhold til at have betting på trøjen, som nogen kan synes kan være kontroversielt på en eller anden måde? Ja, der har vi selvfølgelig gjort os mange tanker, men for mig er den soleklar. Unibet leverer et underholdningsprodukt. De gør det efter alle regler, og dem er der mange af i Danmark. Og i hvad skal man sige, den opgave, der er forbundet med at informere om og undgå negativt spillere, at man skal være voksen, og man skal spille med omtanke og sådan noget, der er Unibet absolut en forgangsvirksomhed blandt spiludbyderne. Og det har vi haft en dialog om, og vi har en klar interesse om, at der er det vores opfattelse, at jo bedre vi kan informere og oplyse om, hvad det er, det vil sige at spille med omtanke, spille ansvarligt, jo færre kommer galt afsted. Og den opgave vil vi meget gerne være med til at løfte sammen med Unibet. Men jeg vil gerne sige, for mig, der er det et underholdningsprodukt. Alle regler er overholdt, og dem er der mange af, så vi er helt fortrøstningsfulde. Og Kim, for jeres vedkommende, så ved jeg jo også, at det her spil med omtanke er noget, der fylder meget i jeres organisation. Vi har også været på konferencer med jer, hvor man også arbejder med matchfixing og nogle af de her issues, der også ellers kan være omkring fodbolden. Hvordan arbejder I med det her spil med omtanke, den sætning, I bruger der? Hvordan er det i praksis? Jeg tror, det kommer til udtryk på rigtig, rigtig mange måder. Jeg tror, for det første, så er det rigtig, rigtig vigtigt at sige, at vi er meget bevidste om det ansvar, vi påtager os, når vi udbyder det underholdningsprodukt, som vi udbyder. Og som Lars Bo ganske rigtigt siger, så er det jo et voksen underholdningsprodukt. Så det er ligesom udgangspunktet, at det her det er for mennesker, som er over 18, som måtte være interesseret i at eventuelt spille på en FCK-kamp. Når det er sagt, så laver vi løbende hele tiden forbedringer på, hvordan vi arbejder med spil med omtanke. Men det er en integreret del
af vores DNA, og vi er absolut førende på det område. Det vil sige, at vi blandt andet var den første i Danmark, der havde en spilscanner, hvor man ligesom går ind og begynder at se, okay, er der et mønster her, som er usundt? Vi har været en af de første, der går ind og siger, okay, men der er nogle indbetalingsgrænser for, hvor meget man kan indbetale, hvis der er et usundt potentielt mønster i ens adfærd. Så vi laver mange specifikke ting. Og så skal man også huske på, at det heldigvis er en lille del af de mange mennesker, som nyder det underholdningsprodukt, som har en potentiel udfordring med det her produkt. Og det er selvfølgelig en af en for mange, og vi tager det seriøst, men det er noget, vi arbejder hver dag på. Og vi har en rigtig god dialog med spillemyndighederne, rigtig god dialog med politikerne hjemme, så vi sikrer os, at vi hele tiden er på forkant med udviklingen. Og som jeg lovede i starten, så er der selvfølgelig også spørgsmål fra jer, og for at finde dem frem, så er jeg desværre nødt til lige at tænde min computer her. Det håber jeg, I lever med. Og jeg har plukker bare i dem, og så stiller jeg dem videre til den. Det er ikke alle sammen, der står navn på, hvem de er sat til. Der er blandt andet, nu tager jeg bare fra toppen her, Rasmus Krog Nielsen, det kan I måske begge to svare på. Det nye sponsorat sætter et bettingfirma på brystet af alle københavnske børns helte. Hvordan vil I undgå, at FC København kan blive rullet ind i sådan en børnebetting-situation? Kim, det ved jeg, I arbejder med os. Ja. Altså man kan sige, at hver gang vi laver et samarbejde, og et hvilket som helst sponsorat faktisk, så er det en integreret del af den aftale, vi laver med den her partner, at vi ikke har eksponeringer over for børn. Og i konkret betyder det i samarbejdet med FCK, at eventuelt spilletrøjer osv., som kommer i børnestørrelser, ikke vil inkludere et Unibet-logo. Så på den måde så tager vi det ansvar også meget bevidst, at det, pointen er ikke, at vi skal forsøge at eksponere mindreårige. Tværtimod, dem skal vi skærme. Og samtidig så ved jeg også, at I har nogle regler for i forhold til altså det her med, at du ikke som under 18 år overhovedet kan spille hos jer, fordi du skal logge ind med NemID og sådan nogle ting. Præcis. Lad os bruge et spørgsmål til dig. Det er Manuel, han spørger, hvorfor skal spilletrøjerne være så dyre? De koster natter for jer at få produceret, men for os almindelige fans, så skal vi betale kassen for sådan en trøje efterfølgende. Og vi skal have navn og nummer på, så de koster endnu mere. Det synes han er en om. Og hvorfor skal fodboldtrøjer koste, hvad de koster? Jamen, det ærlige svar er vel et, det er, jeg forstår godt, han stiller spørgsmålet, men det er en forretning. To, så er det jo tit sådan med rigtig, rigtig mange produkter, at det er ikke bare det at producere en nylontrøje, eller hvilken kvalitet det nu er. Der er jo en grund til, at vi overhovedet kan producere trøjen, det er, at vi driver en fodboldklub. For at drive en fodboldklub, der køber man nogle fodboldspillere. Hvis det ikke er nogle dyre fodboldspillere, så er det ikke nogle gode fodboldspillere. Hvis det ikke er nogle gode fodboldspillere, så tager man fodboldkampe. Ikke altid, det er sådan. Men det hænger bare lidt sammen. Så jeg vil sige til Emanuel, jeg forstår 100% dit spørgsmål, hvis det bare var en helt almindelig t-shirt, men det er det ikke. Det er en t-shirt for Nordens stærkeste fodboldbrand, hvor der er investeret hundredvis af millioner i faktisk, at det er en trøje, der symboliserer en masse og skaber en masse. Så er der Adam her, han spørger igen lidt til det med, hvorfor kan man have et bettingfirma som hovedsponsor, og så et maltetisk firma oven i købet. Vi har lidt været lidt inde på det. Det kan være, I kan svare lidt i fællesskab. Ja. Det kan man sagtens. Det er, Unibet er en virksomhed, som Kim er dansk, Lars, der står hen, er dansk, alle medarbejderne, jeg samarbejder med, er danske, der bliver betalt skat i Danmark. De udbyder underholdning til danske fodboldelskere. Og det er vel svaret. Altså, det betyder også, kunne man så heller ikke sælge Coca-Cola eller Ariel vaskepulver i Danmark? Altså, stop nu. Det er en fuldstændig ordentlig virksomhed, der driver et underholdningsprodukt. Jeg er sikker på, at der også er mange Netflix-produktioner, der heller ikke er produceret på Valby Bakke, men et eller andet sted. Så det er nok lidt min holdning til det. Det er svaret. Så er der Nikolaj Kofod, han spørger, hvordan bliver udformningen af logoet på brystet? Kan man holde det i sort-hvid eventuelt? Jeg vil meget gerne have, at man undgår det grønne henover. Det har vi jo lidt været inde på. Ja. Det kan være, at vi kan vise billedet igen, Andreas, hvis du kan finde det frem en gang mere. Og igen, det har vi jo sådan lidt været inde på, at det er nogenlunde af sådan her. Nu må vi jo se, hvor det ender, men altså, jeg synes jo, det der, det er et bud. Det er et rigtig godt bud. Og hvad er forløbet egentlig, Jacob Lindler? Du kan lige få lov at supplere bagefter, men hvis du lige taler færdigt. Så. Ja, men jeg tror, forløbet bliver jo, at vi fortsætter og kigger nærmere ind på det her sammen med jer, hvordan vi tror, at det bedst muligt skal se ud. Det kan være, at vi skal involvere fansene også for at få deres input til det. Men ultimativt, så skal det være æstetisk flot at se på, fordi vi, som sagt før, at vi skal prøve at løfte det store ansvar, som Carlsberg har gjort så godt i mange år.
Så I har gjort det svært for dem. Og Jacob, hvis du lige skal supplere lidt med den her klassiske, hvad er processen egentlig, inden vi når hen til at vide, hvordan den der trøje ser ud? Man kan sige, når man skal bestille et hvert stykke tøj i plus 10.000 antal, skal man også tænke sig om at bestille i lidt god tid. Så processen er allerede godt i gang, og Martin Nør i shoppen ved også godt, at den trøje her til sommer, det lad os bare kalde det et svendestykke for en mand, der allerede er udlært. Så han tænker meget over, hvordan det her det skal være, og køre både dialog med henholdsvis Carlsberg og Unibet allerede, så den er i gang, men og det er faktisk en af grundene til, at udmeldingen også kommer i så god tid, det er, at når man skal til at skifte plus 10.000 stykker tøj ud på 10'eren, plus 20.000 stykker tøj ned i en butik, så er der bare noget lead time på det, som vi bliver nødt til at forholde os til også. Så det er bestemt i gang. Det bliver rigtig spændende at se den første, og når Martin Nør siger til mig, du kan rulle så om natten, det her det kommer æstetisk til at blive rigtig, rigtig flot, så er jeg tryg. Så er der en, nu skal de finde der, Kasper spørger, og det kan du måske skal svare lidt på, Lars Bo. Det er det her med, at Carlsberg kommer på ærmet, at nu er der både en her og en der. Hvilke tanker har I gjort jer omkring det her med at have to sponsorlogoer på trøjen, udover Adidas? Jamen jeg vil sige, de tanker vi vil have gjort os er egentlig, at det afspejler bare det jeg sagde tidligere med, at det er jo et visuelt billede på det stærke fundament vi hviler på. Der er kun én plads på brystet, den vil Carlsberg gerne af, den vil Unibet gerne på, der er en plads på ærmet, den vil Carlsberg gerne på. Altså, så for mig, altså jeg er da stolt af, at en global virksomhed som Carlsberg er på vores tøj, at Unibet er på vores tøj. Fordi det er jo også noget, der er med til at bygge historien om os, at der faktisk er nogen, der stoler på os, der har et niveau. Så det vil nok være, jeg ved ikke Jacob, om du har... Jeg vil gerne supplere lidt, kan man sige, for hvis du går 10-15 år tilbage, så var der typisk kun en producent af en trøje og en partner på brystet. Men udviklingen har også været på tværs af Europa, og nu bliver det så også indført her fra næste sæson i alle europæiske turneringer, at det bliver tilladt med en fast partner på ærmet og en på brystet. Så det er også, vi taber også ind i en tendens, der har været alle steder, hvor jeg tror, at mange ikoniske trøjer, om det er i Manchester eller i Dortmund eller i Barcelona, har været igennem den samme proces. Det har sikkert været lidt svært for nogen at sluge til at starte med, men igen, jeg synes faktisk, at man kan få det til at se rigtig godt ud. Og især også med hvad kan man sige, med de tre brands, vi snakker om her, der snakker vi altså om en akkumuleret anciennitet på plus 40 år, så det er ikke bare noget, der sker fra dag til dag eller tilfældigt. Det er altså de virksomheder, som tilsammen har stået sammen i en menneskealder, stort set, eller en halv menneskealder. Så det er også det, der gør, at vi er så stolte over det. Det er ikke... Ja. Og nu er logoet så lidt, så det falder ned. Fordi det skal der ikke... Det var sgu ikke tages bogstaveligt. Nej. Til allersidst, så kunne jeg godt lige tænke mig at lade vores gæster runde af. Vi har været igennem sådan de store linjer af de her spørgsmål, der kan komme ind. Christoffer, hvad glæder du dig mest til, ved, når vi igen får lov at invitere gæster herinde i parken? Undskyld, Christoffer. Nej, det skal du så ikke. Men det er jeres logoer. Det er det eneste rigtige, der lever op til din dont, vil jeg sige, det synes jeg. Jamen, er det for meget at bede om en mesterskabsfest? Nej, okay. Det gør vi gerne. Det passer meget godt timingsmæssigt. Der er ikke nogen, der er også i lokalet, der kan levere den, men vi vil godt holde festen. Vi kan prøv at høre. Hvis vi kan nøjes i den her omgang med at komme tilbage til et fyldt parken med nogle kolde øl og noget god fodbold, så tror jeg, vi er rigtig glade. Det glæder vi os rigtig meget til. Og Kim, for jeres vedkommende, hvad ser I mest frem til ved at få vores fodbold igen på et eller andet tidspunkt derhenad? Jeg tror, jeg på samme vis så glæder jeg mig til en sommersæson, hvor at spillerne løber på banen forhåbentlig med et fyldt parken med vores Unibet-logoet på brystet. Det bliver da en fantastisk oplevelse. Og så ser jeg, ligesom Christoffer, også frem til, at der måske kommer en mesterskabsfest. Jeg kan jo også godt se logoet med guldfarve her, ja. På både på ærmet og på brystet. Det tror jeg også kan fungere. Så længe den ikke er gul, bare den er guld, så er det fint. Det var, hvad vi havde til jer i Klubhus i dag. Tusind tak, fordi I så med. Vi er tilbage igen i næste uge, så vidt jeg lige kan huske i kalenderen. Først har vi kamp på mandag, I har hjemme mod Sønderjyske, og så laver vi også klubhuset til jer senere på ugen. Tusind tak, fordi I så med. Vi håber, I har følt jer underholdt og er blevet en lille smule klogere på sponsering, eksponering og logoer og en hel masse andet. Ha' det godt.